Og vi får meget mere med på denne her film. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener det faktisk. Sådan der. Og så får vi rigtig meget med på filmen. Så er den der. Og næsen løber hele tiden. Og det er så irriterende. Så er den der. Det er skide irriterende med min næse, som løber hele tiden. Så er den der.